Ja, jeg skal så lave opgave 7, der kan vi selv vælge Lego-mandens placering og bestemme den korteste afstand fra bilen til manden. Først så opskriver vi vores x til vores y-t, så finder jeg målområdet eller startområdet, hvilket er hvor t er 0. Det er så 0,100, så derfor sætter jeg Lego-mandens position til at koordinater til at være 5,104. Jeg skal resten formlen op, siden vi skal finde den korteste afstand mellem bilen og manden. Jeg indsætter mine værdier for Lego-manden og min x og min y i afstandsformlen. Så differentierer jeg afstandsformlen med t, så den er lige med 0 for at finde vores t-værdier. Og så bruger jeg student calculus roots for at finde de t-værdier, der er inden for vores interval, så jeg kan finde maksimums- og minimumspunkter. Og nu skriver jeg så alle vores de t-værdier fundet ind her. Og så har jeg så alle t-værdierne minus 0,2 her for at lave forsvarsundersøgelse. Og så gør jeg det med plus 0,2. Og så har jeg skema herinde for at se, om det var positivt eller negativt fortegn her. Og hvis det var negativt først og positivt bagefter, så er det et minuspunkt, fordi så ser den sådan her ud. Og så kan vi så se T1, T3, T5, T6, T7 og T9, det er minuspunkter. Jeg indsætter så alle mine t-værdier i afstandsformlen for at være helt sikker på, at jeg får den korteste afstand. Vi kan se, at det her er T1, det giver den korteste afstand, hvilket er 4,07 cm. Og vi kan også se her, at T1 var et af minuspunkterne, så det giver meget god mening. Og så til opgave 8. Det er, hvor lang tid det tager for bilen at tilbagelægge en omgang. Siden at vores kurve her, den beskriver sådan, bilen, der bevæger sig på banen, og den har en periode på 2 pi, så vil det altså tage vores bil 2 pi at tilbagelægge hele distancen af en omgang. Og så videre til opgave 9. Der skal jeg bestemme, hvor langt bilen kører per omgang. Igen definerer jeg x og y, så bruger jeg formlen for længden af en banekurve, hvilket er det bestemte integrale inden for vores periode af farten. Som kan ses her. Vores periode er jo 2 pi, så det indsætter jeg. Og så bruger jeg eval-kommandoen, bare for at få det på et pænt tal. Jeg får så banen til at være 2128,65 cm, eller på en nemmere måde, nemmere sagt 21,29 meter.